læser Nå. Hvem er så? Hans nogen så er det Vi siger skål og dejligt, nogle af jer er stadig med os. Hvem er vi tilbage? Hans og Mikkel. Hans, Mikkel og Luca. Det er... Hvordan går Hans? Mikkel, er du klar? Det er den anden pikkemand. Det er den bedste pikkemand, jeg nogensinde har Jeg skal lige lidt øl. Det er fordi min ikke får dig til at svige. Altså man kan sige, det var jo for, det skulle forestille din pik, for der var hul i. Det er fordi den der ikke er sort. The blast for... det er en stor pik. Det sagde hun også i går. Jeg er mest bange for de der gigantics kugler der. Er du galt de store kuglerne, mand? Men Mikkel, det er jo ikke bare til råd, det er jo hele vejen. Det du tænker på, hvis du kan den der, så prøv at kigge over på tallerkenen. Og så er der virkelig pres på de andre. Vi er ikke nået til Cthulhu og jeg skal have fisken, mand. Hvis du ved den der, så skal han tage Cthulhu. Det er jo lige så stor som Cthulhu. Så går den over til Luca. Nej, det er en kilo. Fisken skal du have Cthulhu. Sofie, vil du have en cola eller noget? Jeg vil gerne have en cola. Den skal bare ind, den skal bare ind. Og vi kan jo så sige, hvad du skal have. Du skal have Mikkel, du har flyttet nok med den dæk. Mikkel, hvis du ikke klarer det nu, så jeg prøver at ændre point. Helvede, mand. Tag nu goblinpikken i munden, mand. Det sviger bagefter, men... Ja, jeg gør for helvede, mand. Regret. Nej. Ingen spand. Vi skal ikke have noget wasabi. Ja, selvfølgelig klarer han. Så er jo klar, ikke Mikkel? Luk munden. Luk, ja, skål munden. Tyk, Mikkel, du skal tyk. Mikkel, prøv at tænke, når du er færdig, kan du tage to. Skal du have det ned? Du må ikke gemme det i munden. Jeg har prøvet det med at gemme det i munden. Stop tiden. Kan du ikke åbne den? Ej, Mikkel, det var jeg jo gør. Ej, det er okay. Den er okay. Det var savl. Dommeren siger, det var savl. Det er rent savl. Der er dømt savl. De andre spillere siger også, det var okay. Mikkel, jeg skal nok lave et distraction nu. Prøv lige at se over mod computeren. Nej. Luca. Jeg ryster på hænderne. Jeg triller ærten, altså. Lokal. Du skal have safterne med, ikke? Smæk med, der skal... Men Hans, så er det dig, der får Cthulhu. Smæk med. Er det mig på? Ja. Hvis Luca klarer den der, får du Cthulhu. Er vi inde om den der? Det var Jeg kan ikke, når Mikkel så snævret i ansigtet. Nej. Det er simpelthen, hvor det kom. Ej, jeg skal lige have Mikkel. Du kan gøre det bedre, Luca. Mikkel, jeg kommer jo til at se være. Og det er det, der skræmmer mig. Du var alfa point. Det var hård. Mikkel er en bedre mand end dig, ikke? Nej. Hvem er den sejeste wasabi-spiser i Trøndersson? Altså, David er ude. Ulla er ude. Der er Mikkel tilbage. Så er det jeg, som er skåret. Der er kun jer to og så Nytte tilbage, ikke? Spis. Og var det ikke kort? Ja, det går for mig. Den var stor, mand. Stille roligt. Nej, Luca. Find dit happy place. Happy place. Alfa point. Happy place. Er du allerede slugt den? Det er ikke tyk. Du skal bare sidde stille og roligt. Nej, han skal have tyk. Han skal have tyk. Ja, han er jo slugt. Han bare holde. Det ser jo vildt ud, de der. Nej, stop. Du skal se nu mere, Claus. Du kan du ikke, Luca. Du kan godt, Luca. Luca, du kan godt. Du kan som en chef. Like a boss. Like a boss, kom så. Du vil gerne være et godt forbillede, ikke? Ej, Luca, jeg skal gå klare det her, så Det er godt nok. Du har den, Luca, du har den. Du er over halvvejs. Jeg vil komme over og varme dig. Over halvvejs. Luca, du får et Jeg må frikort sluge til at nu. spille det der forfærdelige dubstep musik. Skide godt, Luca. Kom så, Luca. Det er skide godt. Det er en ordentlig, mand. Jeg skal ikke tårne, mand. Grædbøsse, mand. Græd. Det er okay at græde. Så Hans, nu... Prøv at filme Mikkel. Hvad er han stadig her? Det er ikke godt, det her. Der er kun
Hov, det er Hans først. Det er Hans først. Så er det Hans, der skal have... Wasabi-folket har nu valgt at ofre deres største leder. Nej, de er ikke nået dertil nu. De er ikke nået til Dymelord. De er kun nået til Cthulhu. Problemet er, Vigga, at du ved, at hvis du skal vinde, så skal du spise demonen. Der er en form for fedt. Det kunne gå. Der skal jo laves en. Ja, Astrid, vi skal bygge flere. Jeg ringer tilbage senere. Astrid, vi skal bygge flere boss. vi er nået til Cthulhu. Der er stadig 3 med, vi har kun 2 tilbage. Der er lidt fedt, men ikke så meget fedt. Jeg vil se en af dem spise Cthulhu'en, før jeg bygger ikke til. Okay, gør det. Og så var bare der tilbage. Simpelthen ikke på det. Ellers kører vi bare en runde mere. Det er bare en figur. Det er jo bare efterladt nu. Sophie, will you explain how this Moomin Couple workshop has gone out of control? Well, it started with about these big Moomin couple figures in Wasabi, and now we are at this one. It's a Cthulhu built in Wasabi, and these guys are gonna eat it. And the idea is, of course, that they're going to look like Moomin characters while eating it. And also feel the pain and the emotions of the Moomin. Yes. That's the plan. So Hans, please show us how a Moomin couple character looks like. Are you? So we all know. Are you Moomin? When we do our workshops. Jeg skal lige starte min film. Hence, you're here at the Moomin Couple workshop, eating a Wasabi Cthulhu to feel the pain and look like a Moomin. Yes, the first emotion I'm going to do is fear of taking, and the next one will most assumably be anger, and later on depression, and then pain. Going to the toilet. The 4 cornerstones of Moomin Couple. Fear, anger, depression, and pain. Moomin. Oh shit, man! Moomin. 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 Find your happy place. Find your happy place. You are in the place. You are in Moomin. You are a Moomin. It cannot hurt you. It's more. Det kan bare nok. Fokus her. Fokus. Hold den. Det bliver lettere, jo længere tid der går. Du har den. Jo længere tid der går, jo lettere bliver det. Du skal slå nu. Ej, du skal slå den. Du skal bare slå den. Moomin. That's pain. Kom så Hans. Han klarer den. Han klarer den. Du er på stadie 3. Du er på stadie 3. Kom så. Kom så. Du kan godt. Ej, det var tært. Alpha Hans. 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 Boom, bitch! Stage 4 depression. Have you escaped Moomin Couple? Så Vigga. Nu er det dig. Hold det her champion. Hold det. Der er Hans. Hold det. Du må ikke. Ej, nogen dør snart. Vi skal bruge et vidnebånd i klasse. Han står og Vi vil lave en endboss mere, hvis vi skal lave en endboss mere. Ej, til mig. Er der ikke nogen, der er døde ved Wasabi før? Nej. Så lav et mellemting. Lav et mellemting med Cthulhu'en. Kan du mærke, at Knøjsmand banker på døren? Det er da ikke meget større. Den der så. Jeg har endbossen her, Luca. Kom lige med. Hvad er Vigga en dæmon? Jeg havde faktisk tænkt mig at lave et fugleskab. Skal vi først se om Vigga trækker sig. En stemmand. En stor stemmand. Vi skal først se om Vigga trækker sig. Nej, fordi så hvis Vigga tager den, ikke? Jeg skal lige have størrelse, Sofie. Så skal du tage den største. Så skal du tage en, der er lige så stor som den der, for at slå Hans. Det der, det ball of fire. Ej, det er jo insane tøser. Hey, er det en, der er Hvem skal ikke ikke ejer mig lige for at kigge? Jeg har lige fundet nogen, der skriver om på deres Jeg skal madflor. lave Det er gået dagen. Ja, tag lov gammel. Skal jeg lave en tur eller komik? Så kan du gøre det. Ja, du skal også sige mig, ja. Skal du lige have 2 minutter, Vigga? Ja, jeg vil virkelig gerne vide, at der er nogen, der er døde af det her før. Der er ikke nogen, der er døde af det. Der bliver spurgt, hvis søster kan man vinde i år.
Hvis man hedder det her... Du har også en søster! Jo, du har en lille søster! Du har flere! Du har faktisk også en stor søster, det er rigtigt! Lukas mor! Og alle hans søstre. Hun er seksolog, hun tager til røv. Det kommer på YouTube. For det er en del af uddannelsen. Men det er jo ikke på engelsk, så forstår de jo ikke. Vi skal høre. Spørgsmålet er, kan wasabi slå en ihjel? Ja. Men der kommer et men. Hvis man har et svagt hjerte, eller AFib, hvad fanden er det? AFib, det betyder... Ja, det er altså... Hjerteflimmer, check. Ja. Blah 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 blah, spicy taste, solid heart, blah blah blah. Seriously injure yourself or faint. To answer your question, possibly yes, most likely not. Virkelig, virkelig, virkelig.